go, girl.
give information, når I kører løb? Jamen, vi kører ikke noget. Nej, ikke jer. Er det til dig? Ja, så hvad? Hvilken form til? Altså, måtte jeg godt stemme op med en tavle og så sige, at du kører 1.32 nu? Ja, hvis du er hans ven og ikke er dommer, så må man godt. Ja. Nå, jeg troede ikke, man må give information ud fra derfra. Jo, det kan man ikke godt, man må. Okay.